Velkommen til Vestgården 16. Her får I en fantastisk beliggenhed tæt på Brønderslev Centrum. Ja, Kasper. Men huset, det kan altså også en helt unikt. Villaen, den er arkitekttegnet og opført i år 2000. Lad os tale om en lækker villa i gode materialer. Der er gulvvarme overalt, og så er villaen desuden udstyret med centralstøvsuger. Centralstøvsuger? Siger man, der er lidt til en støvsuger. Nej, hvad med den perfekte planløsning, hvor du blandt andet har en fældeafdeling med dit helt eget badeværelse til? Ja, du snupper bare en tiltrængt bad, Kasper. Så skal jeg nok lige en rundvisning i haven imens, som er stor og sydvendt, og så er der plads til havegælden. Det bliver nej tak herfra, Jacob. Jeg har set dine evner med en havegrill, så hælder en tur ned til Hennings pølsebod. Med en beliggenhed i Vestskoven, der har du statistiksystemer både ud til BI-center, til skoler, til daginstitutioner og let ind til byens centrum. Vi kan heldigvis blive enige om en ting. Man kan virkelig få et lækkert hus med en super beliggenhed. Har du ikke bestilt en hotdog til mig? Yeah.